Hej Celine. Tillykke med din store dag. Du blev nok overrasket, da jeg stod i kirken, da du kom ud. Men jeg kunne ikke holde tanken ud om, at du blev konfirmeret uden mig. Du skal ikke snydes for at få en tale, selvom jeg ikke kan sidde med til bords, fordi jeg kun er en hest. Så, kære, søde, dejlige Celine, hvor er jeg bare glad for, at du fik mig i fødselsdagsgave. Jeg elsker, når du kommer ned i stallen. Og så strider du mig, og så hygger vi. Så, det der med drengekærester, det skal altså vente lidt. Fordi jeg er lidt bange for, at du glemmer mig. Og det er ikke så godt. Celine, du er godt nok en sej pige. Jeg ved godt, jeg kan være en rigtig bisse. Og når du så prøver at sætte mig på plads, men det er altså mega sjovt at drille dig lidt. Men så kommer din far og hjælper dig. Ham har vi to bare respekt for. Men det er nu dejligt, at han har fået sin egen hest. Og jeg er så super hyggelig, at vi kan bruge tid sammen. Og din mor, hun er bare fantastisk. Hun kører os frem og tilbage. Og så er hun altså godt nok også nem, når du gerne vil have noget. Man kan jo ikke lægge skjul på, at du er noget forkælet. Og så får vi bare så mange ting. I kan jo bare se den sadel, der står deroppe ved gavebordet. Den har vi fået. Så vi kan blive rigtig, rigtig fine, når vi skal til stævner. Og vi træner, og vi skal køre til show. Det er bare så mega fedt, når vi vinder sløjfer. Men når vi ikke vinder, så bliver du bare rigtig æv. Men nu i træningen hos hende, det er bare mega hårdt. Men når jeg kommer, skal vi to ud og give gas. Og finde det bæltespænde, som du bare vil have. Men nu vil jeg slutte af og ønske dig endnu en gang et stort tillykke. Og så har jeg skrevet en sang til dig, som jeg håber dine gæster vil synge for dig. Vi ses, og håber du får en god aften.